Kova, det er voldsomt det der. Kova med dig, mand. Det er tage sværest at skyde ind i den der dumme bil. Kønne. Salto. Okay. Hallo. Hallo. Jeg gør ingenting. Hallo. Jeg skal også ud og køre i morgen. Det er lidt spændende også. Er det første gang? Ja, jeg er ude sidst du. Du kan bare sige, du har spillet meget GTA. Ja, og der kører også reelt flot. Skal vi lige overholde færdselsregler, så skal jeg lige first person her. Hvordan gør man det? Sådan der. Hej. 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 Godt, bra. Så er hvordan jeg grindede op ad væggen der. Ja. Hvor er jeg henne? Ej, det er forvirrende i first person. Hallo. Hallo. Gå hvad? Jeg er i first person. Jeg kan ikke se en skid, jo. Hallo. Sådan der. Jeg hjælp dig bare. Oh my god. Sådan der. Nu er den der, Kova. Øj, jeg gjorde det. Hvor er Kova henne? Nej, kønne. Hvad? Alt det, jeg lige arbejder, jeg lige havde. Hvor? Jeg er ikke nærheden af dig. Det var altså the dank dog. Hvorfor er det altid? Jeg får altid skylden. Hvor er Kova henne? Det var fordi det var din gun. Det er kun dig der har den der bujul. Nå, nej, det er ikke min. Hvor jeg skal finde Kova. Kova, kom tilbage. Kova, hvor er du henne? Du skal lige Kova. Kønne, hvad helvede er du kører rundt i? Ja, men Kova han har nakket mig 2 gange nu. Nu skal nej, han dø. Kønne, kom tilbage. Okay. Nu skal han dø. Kønne, kom tilbage her og brug din bujul gun på min bil her. Okay. Jeg skulle lige have revenge på Kova. Hvem er det, der skyder lille af mig? Jeg skyder flere guns efter dig. Åh, shit. Stop, stop! Kønne, det er politiet! Nej, jamen jeg har politiet efter mig, fordi jeg skyder med flere guns. What? Hvad skete der? Det er bare ligesom en politibil, så må jeg godt sige det. Nå, det var politiet, der nakkede mig. Nå. Au! Der kommer ambulan... Oh, Jesus Christ, Kønne! Ej, hvorfor fik jeg ikke det der med? Hvorfor fanden? du er en ambulance, det er meningen, du skal redde folk, så du ikke dræbe folk. Hvorfor sprang den i luften af det der? Har du fuld armor på den? Seriøst, ødelagde du lige min oppression? Ja. Nu havde jeg lige ventet 5 minutter på at få den tilbage. Har du fuld armor på den? Ej, hvorfor er det folk gør sådan noget der ved dig? Hallo! Hej! Så kommer der bare en psykopat rampebil. Ja, undskyld. Hvem er det der var? Oh my god, kan vi ikke hive ham? Endnu en fantastisk start. Ej, det synes jeg ikke, vi skal gøre. Det synes jeg ikke, vi skal. Jeg skal lige prøve den her bil hurtigt. Okay, den prøver du bare. En helikopter efter os. Okay, prøv at se der. Jeg elsker den her bil. Den er ret sjov. Okay, gutter, kom. Vi skal ind i arkaden, fordi vi skal fortsætte, hvor vi startede med vores fantastiske casino-mission. Nej, det er ikke det er hurtigt. Det er arkademissioner. Det er hurtigt at gå igennem garagen. Bare lige. Det skal du ikke bestemme. Undskyld. Jeg afbryder ham, når jeg er i gang med at lave undskyld. En intro. Undskyld. Read the room. Undskyld. Det sårede faktisk min følelse. Ja, man kan godt stå. Står bare nede og venter. Sådan, velkommen til min arkade igen. Det er godt nok længe siden. Ja, det er det jeg faktisk. Jeg ved ikke, hvor de hen går. Eller kønne hedder det. Ja, men jeg tror, de kommer lige om lidt. Hvorfor er der en hernede? Hvem er det? Ham der, han... Jeg tror, han er med i mit crew, men jeg kender ham ikke personligt. Men han er super nice, fordi han er med i mit crew, så... Respekt. Han er lidt dank. Han er lidt tyk, han, ikke? Nå, gutter, velkommen til mit rum hernede, hvor vi skal planlægge og overtage verden, eller noget i den stil i hvert fald. Vi skal ind på tavlen, og så sætter jeg et eller andet i gang. Der er virkelig mange ting at vælge imellem, så jeg sætter nok det forkerte i gang, men vi giver det et skud. Så er der nogen, der ved, hvordan jeg stiger ombord på min oppression? Sådan der, du skal bare lige skubbe det til den. Smart. Ja. Oh, det er altså en smart bil, det der. Ja, jo. Det var det. Ej, det er det, du lige jinxede. Det er lidt uheldigt. Vi tager lige over her. Voldsomt, det der dingo. Det er rigtig voldsomt. Så var sådan en 12-årig griefer. Det må du ikke. Det kan man dø af, det der. Ikke lige, det gør mig. Hvad er chancen for, at jeg rammer jer? Jeg sigter ikke. 24. Jeg tror tæt på. Jeg ved ikke. Altså, jeg vil jo sige, det er gunstigt divideret med mulige, ikke? Ja. Vi tager... Det er lige meget. Vi smadrer bare lidt biler foran. Det er hyggeligt. Men det kører rigtig meget forkert nu. Der er bare biler, der flyver over det hele. Vi tager lige den her vej. Jeg håber, du har bedre styr på det i virkeligheden. Det er rigtig godt, når jeg skal ud og køre. Så går det rigtig galt. Det er rigtig godt, når jeg skal ud og køre. Det bliver... Ej, ja. Jeg skulle tage en afkørsel, men der var sådan lidt for meget nedadgående rampe, så jeg fløj af rampe og afkørsel, men jeg landede heldigvis på den anden. For helvede, kønne! Jeg kan ikke finde ud af at køre. Den ligger ikke så godt på vejen den her, som man skulle tro. Ej nej, vi er der snart, ja. Vi var der snart. Ja, men det er vi også nu.
Vi er der næsten. Vi skal bare lige op her op ad trappen. Det kan den ikke. Du kan ikke køre op ad trapper. Altså. For helvede. Du har den fladeste bil. Ja, det kan jeg godt se nu. Jamen, så skal vi lige rundt om. Ja, jamen, vi er der snart. Ja, vi er godt med på, hvor vi skal hen, men Kønnekassen er ikke at gas op på afkørslen. Nej, vi tager altså, stille og roligt her. Det går langsomt. Jeg er faktisk den bedste kører nogensinde. Hvorfor er der egentlig et fladskærm på vej ned? Er det dig? Der var I. Sådan der. Hej. Så nakker vi lige dem der. Hvem nakker vi? Hvem? Ja, der er nogen derovre, der skal dræbe. Okay. Det virker næsten lidt for nemt med den her. Ja, lidt. Let's go! Okay. Okay, vi skal der. It is okay. This way. Okay. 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 Jeg er ikke så hurtig med den her gun. Den er rimelig tung. Øjeblik. Oh shit, der er mange mennesker her. Wow, jeg smadrer bare døren op. Oh shit. Wow. Oh shit. Wow. Jeg tror, de har skudsikre veste på, fordi de rejser sig op hele tiden. Sådan der. Der er ikke flere. Så skal vi finde... Jeg har fundet det. Vi skal finde godt fundet. Vi skal finde et eller andet, vi skal bruge thermal charges. Og der er flere. Nej. Der er flere, tror jeg. Nej, det er der. Jo, der er en her også. Sådan der. Okay. Nå, der jeg kan bare ikke have mere end en. Nej. Godt nok. Sådan videre der. På den lækre Oppressor Mark 2 af Jalou. Hvem vil køre med mig? Jeg vil gerne. Jeg tænker, du prøver at køre på mig. Oh shit, der er... Oh shit. Holy moly. Og missilerne er gode. Næh, der er mega nice. Der kommer helikopter efter os også. Skal vi lige se, om den kan nakke den. Denne lækre flyvende ting. En. Kunne de ikke flyve lidt mere stille, så man kan ramme den? Tak. Sådan der. Hui! Det fungerer bedre mod fjender. Nej, sorry! Nej, du kørte lige ind i den! Hvorfor skulle du? Du kørte lige ind der, hvor jeg skød jo. Hvorfor skulle du skyde lige foran mig? Fordi jeg skød den der ting, ikke dig jo. Du, der er vitterlig ingen chance for, at du ikke ramte mig der. Men hvorfor kørte du ind? Lad os blive, drenge. Vi er et hold. Hvad mener du med at køre ind i? Jeg kunne ikke undgå den. Okay, jeg tror 100% det var værre ting, altså, ja. Yes. Jeg blev lige smidt ud efter... Hallo! Hvad laver du der, Kåre? Sådan. Dør. Sover på arbejdet, det må man ikke. Det var det. Så kan vi gå videre til næste allerede, det var godt nok nemt. Jeg kan også være, at Dingo ikke skal køre rundt på sin Mark 2 hele tiden. Hvorfor ikke? Så når vi bare ikke rigtig at skyde nogen, jo. Jeg nåede ikke engang derhen. Det var fordi, jeg kørte så dårligt. Men Ja, den gas super held med sus i spændet. Brum, brum, kommer nu. Brum. Jeg kan da godt lade være med at hæve stemmen, hvis det er. Nej, jeg ved det jo ikke, Kova. Jeg var så ulykkelig. Jeg har en meget vigtig spørgsmål omkring brum, brum. Ja. Hedde det ikke engang tøf, tøf? Jo, og det er noget... Men det er krænket nogen. Det er det samme, ikke? Helt det samme. Jo, det er det samme. Okay. Var der nogen, der skød dit køretøj? Nej, var nederen, Dingo. Øj, hvordan døde jeg? Hvorfor startede missionen, før jeg er der? Jeg skal jo lige med, jo. Ja, vi gør ingenting. Yes, jeg er der næsten. Jeg stejler lige på min scooter her. Skideren. Hvor er henne? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Ja, det er en trappe. Du er helt derovre, hva'? Jeg får hjælp, han skubber mig. Skub. Det er fordi, det er der, vi skal hen nu. Nej, vi skal da have det her udstyr her, skal vi ikke? Jo, det tror jeg da også. Skal vi? Det virkede ikke, jeg kommer og hjælper. Nå, jeg tager scuba udstyr på. Det vil jeg også. Wow, ja. What? Er I nede i vandet? Whee! Nej, nu hopper vi! Jeg havde... Ja, man, man skal bruge S også, tror jeg. Vi har fundet et eller andet her. Jeg drukner nu, for jeg ved ikke, hvordan man svømmer opad. Hvordan svømmer man opad? Shifter S. Ja, nu... jeg fik en eller anden ting her. Jeg bliver skudt lige i hovedet mange gange. Du må gerne lige skyde. Jeg skyder de helikopter der. Jeg tror ikke, jeg kan være flere på den der. Jo, bare hop op. Hop op. Nej. Sådan der. Så står du bare der helt stille, og så sejler vi. Sej. Jeg skal hen til bredden der. Nej, vi tager bare på den her. Jeg har skudt helikopteren ind i... Men er der plads til flere? Hvis du kan stå ligesom værsinger og lege Titanic, så ja. Hvem er de alle sammen efter? Er det værsinger? Ja. Det er fint. De ser mig som den største trussel. Ja. Hvad, skal jeg hjælpe dig, værsinger? Er du ved at dø, eller hvad? Det er sådan, jeg skal forstå det. Altså, Kønne, jeg bliver lidt i tvivl nogle gange. Har du andet end lortebiler at køre? Den er da her nice, den her. Det kan godt være, den er nice, men den er da forfærdelig at køre. Du skal. Han har sagt, han ikke har forstand på biler. Ja, jeg har bare købt det, der ser sejt ud. Fuck, min numse ser god i de her bukser.
Og jeg skal, jeg burde det måske lige skifte. Der er desværre ikke plads i den her øs. Der er kun to pladser. Jeg kan godt. Vi skal ret langt. Så havner vi på et tag. Det var selvfølgelig super. Ej, det er faktisk smuk parkering det her, synes jeg. Må I tit her? Der er en stor tog billede af os, Kåre. Det kan jeg da godt forstå, når der kommer sådan nogle originaler flyvende. Ja. Er det stadig en lortebil, Kåre? Den er det her nice. Nej, den er fantastisk. Ikke? Hey! Altså, den er ikke god at køre i, men den er fantastisk. Men den er sjov at lave lorten i. Kom nu! Ui. Oh shit, oh shit. Vindmølleræs. Åh, det kunne være cool. Var I igennem vindmøllerne eller noget? Jeg ville lige blive ramt af en vindmølle. kan man komme ud igennem det her hegn? Ingen idé. For boost. jo. Jeg synes, at Kåre, han er en fantastisk chauffør. Så er vi da næsten. Hvorfor er det, at ham der Dank Dog, han er alle de steder, vi er? Men han er der før os. Jeg tror, han har klaret missionerne før, og han ved, hvor vi skal hen. Sådan der. Jeg tager lige det her scuba-gear, halløj. Oh, B-hop. Scuba-outfit på. Og så får du at flyve ud i vandet og dør. Er det rigtigt sted? Ja, vi skal over hegnet, tror jeg. Nej, kom af! Jeg så bare sådan en skygge, og så kigger jeg ud i vandet, og så kommer I bare flyvende, mand. Jeg var kalkuleret, og jeg havde scuba-outfit på fra sidst. Rip-bil. Hvorfor laver man missioner til fire mennesker, men man laver ikke både til fire mennesker? Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Nå, vi skal ned. Ja, så giver vi det her et forsøg. Det er godt nok pænt med de der... Find en tunnel. Jeg kan ikke finde at styre under vand. Kønne og jeg, vi ligner to idioter. Jeg ved overhovedet ikke, hvordan jeg styrer den under vand. Nej, det kan jeg heller ikke. Kommer ned med W og S. Hallo, luk mig nu ind. Hallo. Jeg svømmer ind i en mur, og jeg kan ikke komme væk. What the hell? Hallo. 1, 2, 3. K er en mur. Jeg har ikke nogen problemer med at svømme, vil jeg bare lige sige. Det kan komme ind i tunnelen. Skal man op? Ja, eller? Ja. Okay. Og kig op, mens jeg holder shift inden. Han stiger. Det kører. De svømmer. Det er vi dumme ud. Tænker. Hey, velkommen, Kønne. Mange tak. Velkommen til Flup. Hallo. Jeg tror ikke, at jeg har lungekapacitet nok i det her, den her ildflaske, til jeg kan overleve. Hey, dreng, ikke slås. Det gider jeg ikke se på. Flop. Det gider jeg bare overhovedet ikke se. Er der forskel på højre og venstre? Skal jeg se en flot dyk, jeg laver her? Er jeg klar? Ja, gør det. Det var faktisk meget flot. Ja, det synes jeg også. 9,4 ud af 10. Det er faktisk helt dårligt. Hvorfor er politiet efter os nu? Ja, flot, Kønne! Wow. Hvorfor tror du, Kønne? Ej, jeg blev op... Ej, det er selvfølgelig lidt uheld. Jeg skulle lige... Det er fordi, de så mit flotte spring, så... Slap dog af, mand. Jeg er da hurtigt sur. Jeg har knoklet den sidste halve time på at komme herhen. Og så er det tegnet. Sådan, nu er vi alle sammen. Skide godt. Hallo? Hallo? Ja, det er godt faktisk. Seriøst, hvad skal vi? Vi skal få et eller andet armor, okay. Wow, der står en der. Ja, det her. Jeg har fandt noget armor. Der er automatiske døre her. De fungerer rigtig godt. Altså, arm lå i vejen. Arme ham. Perfekt. Skal vi svømme igen? Okay, det er. Okay, nu er vi bare ude. Hvad laver min mand? Du skal bare trykke F. Det har jeg gjort. Han vil da gå to gange rundt om. Har I også alarmen stadig? Ja. Ja. Det er møghøjt. Ja, det er virkelig højt. Hvordan kan vi stadig høre lortet? Det er hele byen jo. Wow, okay. Det er sådan en landstækkende luftalarm. Der er nogen, der har fremlagt en teori ud fra nogle viser sådan noget, om, at det bliver alle tidligere GTA'er slået sammen til et stort map. Og det bliver sådan 6 gange så stort som det her. Men det vil jo ikke rigtig give nogen mening, fordi at Liberty City, det ligger helt over på den anden kyst. Altså, ja, men det, ja, jeg ved det ikke. Der kommer også en sneområde, hvis nok, eller sådan noget. Nå. Det bliver rigtig sjovt, når man skal hente noget heist prep, sådan på den modsatte side af mappet. Jeg tror, der er nok, der kommer noget fast travel ind her. Ja, Monique.
Jeg hopper ud. Det gør jeg. Det er lidt risikabelt. Åh, oh, shit. Hvordan død? Åh, motoren gik ud lige nu. Ja. Åh, ja. Prøv at se, jeg havde ikke engang brug for min fladskærm, mand. Hvordan var der ingen af os, der døde af det? Ja, det ved jeg faktisk heller ikke. Vi starter den næste mission det nu, hvor vi skal stille på. Okay. Undskyld, Dingo. Hvorfor kan jeg ikke gå ind? Han. Sådan der. Det ligner en pokeball, det her. Kom nu. Perfekt. Hvad sagde du, det lignede kønne? En pokeball. Jamen det er okay, ja. Ja. Det gør det faktisk. Jeg gør det rigtig meget. Jeg blev one shot. Men det der er jo en bande, det er jo ikke en del af missionen, det her. Jo, det var. Altså, der er ikke meget snig der over det der værste. Det skete. Yes. Du holder vi er ikke engang i nærheden. Ja, ikke? Okay, det gik nemt. Eller noget. Ja. Gik smukt. Vent, hvad? Wait, what? Hvad skal vi? I am inside the clubhouse. Nå, inside the clubhouse. Åh, oh, shit. Hvad sker der herinde? Ja, der er... Der er gang i den. Der er fest. Ja. Der kører. Nej, der var bare... Hvad er det? Wow! Hvad fanden har I gang i? Jeg kunne da ikke stille noget som helst op. Jeg har et eller andet... Jeg har nogle våben. Go. Åh. Oh. Åh nej. Okay, drenge, eller nej. Jeg tabte min taske. Hvor er skidt der? Den ligger på jorden. Der er en måtte herinde, nu sner det. Åh oh, nej. Åh nej. Hvilke biler skal vi stjæle? Skal vi vælge Easy Classic, eller Kanjo, eller Aspo, eller Sentinel Classic, eller... Ja, det var dem. Ja. Det kan du godt. Den tager vi. Hvor langt er I der? Jeg venter på jer. Yes, vi har stået stille i cirka 30 minutter, fordi Kova... Hvad laver du, Kova? Ej, den er pæn, den bil. Dem. Vi skal ikke dræbe dem, vi skal bare skræmme dem. Vi skal lige vente på værsinger. Ej, hvor er du fancy. Ej, hvor fint. Ej. Hvorfor har du en alien med? Ja, det var ham der følger efter mig. Ham gider det ikke. Farvel. Og jeg fik lige $5,000 for at nakke ham. Vi skal bare ikke opføre mistænksomt. Ja. Så gå normalt. Ja. Kønne, du siger ikke noget som helst overhovedet. Okay. Det er med alt, du siger mistænksomt. Bare fordi han snakker jysk, er det altså ikke mistænkeligt. Natural is. Okay, så gør jeg, at jeg skulle nakke ham der lige nu. Lad dem gå først. De skal, ja. Jeg tror, der var nogle fordele og ulemper ved at vælge de forskellige køretøjer. Jeg ved ikke lige, jeg læste ikke om dem. Nej, er det den? Det er den. Det er den. Ja, men vi er ikke suspicious overhovedet. Den tager vi den her. Nej. Så smadrer du hovedet, kønne. Ja, undskyld. Jeg skal lige nakke ham der. Ham gider væk. Du blev kørt ned bagfra. Han skal lige gå væk. Hvorfor kører han bare? Ja, ruden, det koster ikke noget. Jeg skal nok betale ruden. Hvem er det, jeg kører med? Hvor er du crack mig? Nå, okay. Da jeg hørte... Stop, jeg... Stop, jeg er stor fan! Derfor kan jeg godt nakke ham alligevel. Han er snart ikke særlig stor fan af kønne. Nå ja. Det er da lige meget. Ja, det er lige meget. Jeg tror faktisk, du gør ham lidt kedeligt. Han er jo kønt barn. Flere dingus. Ja, det er rigtigt. Ej, der røg nogen dingus penge. Ej, jeg skulle nød... Ej, øj, det var dingus penge der. Fuck, jeg spejler i ham! Den er bredere end bilen! Ej, det var dumt det der! Den er flot, det sagde jeg ikke. Flyver så hurtigt at køre jo. Jeg skal holdes på jorden. Det er faktisk en meget hurtig bil, at du ved det. Åh nej, den går! Og så drifter vi her. Nej! Min penge! Perfekt drift! Så har vi biler nede i kælderen. Hvordan er de kommet herned? Det er spørgsmålet. Garageporten. Ja, det er måske faktisk en rigtig god forklaring. Ja, måske. Tag den! Kør. Det er en kvinde. Ja, okay, halløjsa. Jeg skal lige med, Dengo.
Så skal vi finde og dræbe agenten. Okay. Jeg kører lige. Jeg det per, ikke? Jeg scouter lige området, drenge. Det var måske for højt. Au! Jeg sparker ham. Jeg tror, jeg fik ham. Nej, han lever stadig. Ja, det er ham. Jeg tror, det er ham her. Jeg har med den blå. Lille af. Hvorhen? Der er jeg. Blå. Nej, der. Nu har politiet efter mig. Jamen, det har jeg også. Jeg tror, vi alle har mig. Er han done her med, eller hvad? Jeg tror, han er done. Hoppe lige på ham en gang til. En gang til. Nu skal vi videre. Min bil sidder fast. Nej, det gør den ikke. Vent på mig, Kuba. Hvorfor kører vi offroad, drenge? Ja, fordi det var nemmest. Offroad in air. Ej, var det irriterende. Kæft, det irriterende bybord, du har. Fucking hooligan, man. Det lyder kraftedeme som VM i 2010. det er Vuvuzela-hornene. Vuvuzela i Sydafrika, man. Ej, det er ikke jo. Det er fandme nogle blæv og stål. Ej, jeg tror, vi skal ned. Derfor der er så mange vagter herinde. Jeg har den, drenge. Godt. Very nice. Jeg har den. Nu hvor vi er opdaget, så kan vi lige så godt tage tunge skyt fra. Hey. Get down, Mr. President. Nå, men jeg tager din bil, kønne. Okay. Jeg venter på dig. Okay. Åh, jump. Åh, okay. Er nogen, der vil køre med mig? Nope. Jeg vil gerne op i bjergene. Hold da op, der er mange... Okay. Det var faktisk flot ramt. Yeah. Det var godt, det ikke en af sådan en boom. Det lignede sådan en. Ej, jeg kommer til... Lad nu være med at køre ind foran mig! Undskyld. Jeg tror ikke, det var dig. Nej, jeg ved godt, det ikke var mig. What the fuck? Jeg tror ikke, vi overlever meget længe endnu. Men der er, prøv at der har været flammer på siden af den hele tiden. Det er faktisk rigtigt, det er rigtigt. Okay. Ej, den holder også ret længe. Sådan. Nice. Ja. Men det var alle setup missionerne. Hvorfor har du, hvad er det du har på brystet? Det ved jeg faktisk ikke, er det en tatovering? What the fuck? Det er min t-shirt, der går igennem. What the fuck? Nå! Det er printet på t-shirten, tror jeg. Det er mærkeligt. Det er så spøjst ud. It's a mistake. Det var det, gutter. Det var alle setup-missionerne. Det betyder, at vi kan gå i gang med det, der virkelig betyder noget, nemlig The Diamond Casino Heist. Oh yeah. Money. Sådan, lige der. Ja. Hvad fanden laver du, Kvinde? Jeg skyder bare lige dingo. Jamen, og dig. Nej, stop, hallo! Undskyld. Jeg skyder Kora her. Nej, hallo, dingo, du skal ikke pille den på... Jo, jeg skal da. Det er min kælder, jeg bestemmer. Jeg spurgte, vi ses. Farvel. Vi kalder bare, når der er hejst, så. Eller ringer, eller andet.